Hej, vi skal bevise sætningen, at en arealfunktion også er den stamfunktion. Og det er jo ud fra forudsætninger, at funktionen er monoton, kontinuær og ikke negativ. Så det er beviset, at a mærke af x er lige med f af x. Og vi har tegnet grafen f her, og sat nogle punkter på x plus delta x, f af x, og f af x plus delta x. Og de her punkter afgrænser så to rektangler. Et lille rektangel, som går her, lige her, og et store, som går her. Ja. Arealet af den lille rektangel er så f af x gange delta x af den lille areal her. Og arealet af det store rektangel, det er så f af x plus delta x gange delta x. Arealet under grafen, det er så ax plus delta x, som er det hele under grafen her. Og vi minuser så med ax for at fjerne det her stykke fra arealet af afgrænsen. Super, så er vi i gang. Igen. Ja, vi har så sat arealerne ind i en dobbeltulighed, hvor der er en lille rektangel, der er arealet under funktionen, grafen, og der er den store rektangel. Så dividerer vi med delta x, så der bliver fx, og så her dividerer. Der kan vi ikke regne noget ud med det samme, så der siger vi bare dividerer med delta x, og herover bliver der fx plus delta x. Og det sjove er så, at der lige pludselig dukker en sekanthældning op. Og når vi så lader delta x gå mod 0, så kan vi se, at f af x, der er jo ikke noget delta x, så det bliver bare til f af x. Og her, når man lader sekanthældningen gå mod 0, så kommer man til at ligne meget, eller bliver til tangenthældningen, som så er a mærke x. Og herover, når vi lader delta x gå mod 0, så fjerner man delta x, så der bliver f af x. Her, f af x er mindre eller lige med a mærke af x, og a mærke af x er mindre eller lige med f af x. Hvis vi så siger, at f af x er for eksempel 100, så er 100 mindre eller lige med a mærke af x, og 100 er større end eller lige med a mærke af x. Det vil altså sige, at a mærke af x er lige med f af x. Og der har vi så også bevist vores sætning, at en funktions arealfunktion er også en stamfunktion. Hvis det så er, at grafen den er faldende, og ikke voksende som i vores bevis her, så bytter man simpelthen om på y-værdierne. Så det lille rektangel bliver altså det store rektangel, og det store rektangel bliver altså det lille, så vi bytter egentlig bare om på de her to, hvis der er grafen faldende. Inden arealet er en både aftagende og voksende funktion, så deler vi den bare op i midten og finder arealet af den voksne del af funktionen og den aftagende del af funktionen.